Jeg hedder Josefine Fock og er spidskandidat i Østjylland for Alternativet. Og dermed også i Horsens. Og det er jo rigtig dejligt at komme tilbage. Jeg er jo vokset op her i Horsens og har gået i skole lige herovre bagved på Stensballeskolen. Og noget af det, jeg husker tydeligst fra skoletiden, det er i virkeligheden, da jeg går i 3/4 klasse, hvor jeg er hjemme og besøger en af mine skolekammerater, og hvor jeg finder ud af, at ikke alle har den samme gode og trygge opvækst, som jeg har. Så der kan man sige, at min politiske interesse bliver vakt på det tidspunkt. Jeg er jo selv vokset op som den yngste af 5. Jeg er rigtig efternøler, så på det tidspunkt, da jeg går i skole, der har mine forældre gode kår, og jeg mangler ingenting. Noget af det, som jeg brugte rigtig meget tid på i min barndom, det var rokajak. Og jeg fik faktisk en kajak af mine forældre, en brugt kajak, der blev konfirmeret, men på det tidspunkt havde jeg allerede roet i 3-4 år, og jeg troede nok, at jeg skulle være elite-roer. Men noget af det, jeg virkelig fandt ud af, at jeg tændte på, kan man sige, det var at ro i de store bølger og få skumsprøjt i ansigtet og mærke vinden. Og så også det der med at kunne ro helt ind herovre i sundet, tæt på fuglene og komme tæt på svanerne. Det er noget, jeg har taget med mig her også i mit voksenliv. Og jeg roer i øvrigt stadigvæk kajak. Hvorfor er jeg så gået med i Alternativet? Jamen det er jo fordi, det præcis rummer de værdier, jeg lige har omtalt. Altså, vi skal have en seriøs, bæredygtig omstilling af Danmark. Det er nødvendigt, at vi tænker over, hvor meget vi forbruger, og hvad vi producerer, og hvordan vi fordeler vores goder. Og derfor så vil vi gerne i Alternativet have det, vi kalder et tredelt bundlinje. Og det betyder, at vi ikke kun skal måle på økonomien, som vi gør i dag. Vi måler kun på den økonomiske værdi og på vores rigdom på kort sigt. Vi skal også måle på, hvor meget vi forbruger af miljøet og naturens ressourcer. Og så skal vi også måle på, hvordan vi har det som mennesker og som samfundet, som helhed socialt. Og derfor så skal vi i virkeligheden stille os selv spørgsmålet, jamen hvad er rigdom på lang sigt? Er det kun økonomi, eller er det ikke også, at vi har en hel klode, en hel jord og et sammenhængende samfund? Jeg har jo min hverdag i det, der hedder offentlige ansattes organisationer, som er et forhandlingsfællesskab. Og derfor så har jeg siddet som den øverste embedsmand over for de sidste 4 finansministre og forhandlet overenskomster for de offentlige ansatte. Og derfor så skulle jeg jo tænke mig rigtig godt om jeg turde tage springet som politiker. Så det har været grundige overvejelser, men jeg er ikke et sekund i tvivl om, at jeg har valgt det rigtige. For jeg tror virkelig på, at vi har en mulighed for i Alternativet at kunne være med til at påvirke Danmark i at ændre retning. Vi skal arbejde hen imod et mere bæredygtigt samfund.